Hurtigt efter insulins opdagelse i 1921, ændrer diabetes sig fra at være en sygdom, man dør af, til en sygdom, man kan leve med. I Danmark kickstarter insulinen en regulær fejde mellem de to virksomheder, Nordisk Insulinlaboratorium, ledet af den magtfulde læge Hans Christian Hagedorn, og så udbryderne Harald og Thorvald Pedersen, der overraskende har succes med Novo Therapeutisk Laboratorium. Novo lykkes, fordi de har et rigtig godt produkt. De har forfinet insulinen. Den er nu i flydende form, hvor patienten før selv skulle mixe den. Og Harald har lavet en Novo-sprøjte, som virkelig er en game changer, hvor man kan dosere insulinen. Ikke for at nedgøre, hvad August Krogh og Hagedorn kunne. Jeg tror bare, de undervurderede Pedersen-brødrene. Hvis du ser nøgtern på det, så kan Thorvald sin farmaceutiske kemi, og dermed det, der skal til, på en anden måde end Hagedorn. Og tilsvarende Harald, jamen det var ham, der lavede tingene til August Krogh. Det er ham, der lavede de geniale opstillinger. Harald og Thorvald kender dog også deres begrænsninger. I stedet for at gå direkte ud på markedet, så går de faktisk tilbage til Nordisk Insulinlaboratorium og spørger, kunne I ikke tænke jer at sælge vores insulin? Og det er en fuldstændig rød klud i hovedet på Hagedorn, fordi ikke nok med, de har våget sig ind på det samme område, som Nordisk Insulinlaboratorium sidder med, men oven i købet kommer de indirekte og siger, jamen vores produkt er faktisk bedre end jeres. Harald og Thorvald bliver pure afvist af Nordisk. I stedet starter en 65 år lang rivalisering mellem de to virksomheder, der har til huse få kilometer væk fra hinanden, og alligevel er vidt forskellige. Novo er rigtig gode til at være brugerorienteret. De er rigtig gode handelsfolk. Nordisk var i høj grad med i det nordiske lægevidenskabelige forum. Og det vil sige, at de havde haft relativt let ved at vinde indpas på sygehuse. Og det betød så, at Harald og Thorvald måtte se sig om efter andre markeder, og langt mere internationalt. Den måske allermest afgørende forskel mellem de to er dog, at Novo er ejet og drevet af en familie. Kælderen i Haralds Villa Rolighed omdannes de første år til produktionslokale. Børn, der på cykel farer til kødbyen og henter kirtler, som senere, da man har fået lavet insulin, cykler ud til apotekerne med det, og alle de andre børn, de sidder og pakker insulin og så videre. Jamen, det har været helt utroligt, at det kunne lykkes. Harald, han har et motto, der hedder, det må kunne gøres bedre. Han vil hele tiden raffinere, han har hele tiden nye opfindelser i tankerne. Kirtelskæringsmaskiner, avanceret inddampningsanlæg, særlige kapselhætteglas og påfyldningsmaskiner gør Novos produktion langt mere effektiv. Thorvald var yngre, mere beleven, mere åben, væsentligt mere opmærksom på strømninger. Thorvald beder en ung arkitekt, han møder, om at tegne sit hus. Der er jo den her enormt kendte arkitekt og designer Arne Jacobsen. Han var ikke så kendt på det tidspunkt. Der kommer et rigtig fint samarbejde, der kommer begge til fordel. Den gode historie er jo den om myren, som han ville have Fritz Hansen til at producere. Det var det her nyopfundne med det damppressede finer, og det kunne de ikke nok ikke sælge. Og så var det, at Thorvald sagde, jamen, vi kan godt bruge 250 af dem til vores nye kantine ind på Novo. Og så gik Arne jo tilbage til Fritz Hansen og sagde, jamen, de har bestilt. Så kom den jo i produktion. Omvendt kaster Arne Jacobsen arkitektonisk tryllestøv over brødrenes byggerier. Han omdanner i 1935 en tidligere mejeribygning på Fuglebakken på Frederiksberg til et arkitektonisk mesterværk. Da Hagedorn og Nordisk i 1932 bygger Danmarks første diabeteshospital, følger brødrene Pedersen også efter. De køber det her tidligere lystslot i Klampenborg i 37 og får Arne Jacobsen til at indrette og renovere det. Men i stedet for, at det er et hospital, så skal det være hjemligt. Mens man på Niels Stensens Hospital bliver behandlet efter tidens strenge regulativer, så lærer man på Hvidøre, hvordan man skal leve med sin sygdom. Direktører, borgmestre, professorer og hele tre ministre dukker op til åbningen af Hvidøre. Takket være insulinet kan de, der rammes af denne sygdom, nu reddes, og ved hjælp af den pleje, der fremtidigt vil blive ydet her på Hvidøre, gør os til lykkeligt arbejdende mennesker igen.
Vi føler trang til at ære brødrene Harald og Thorvald Pedersen, der for en beskeden begyndelse i en kælder har oparbejdet en stor dansk industri i sukkersygemidler. Vores maskiner til fremstilling af insulin er hovedsageligt af egen konstruktion. Mange vil sikkert finde, at det er noget omstændigt til fremstilling af et enkelt præparat. Det er muligt, at det kan gøres simplere, men det går vores bestræbelse også ud på. Vores virksomhed er som en levende organisme i fuld vækst. Der er stadig nye opgaver at løse, og vi kan egentlig ikke sige, at vi nogensinde er færdige. Desværre for Harald og Thorvald får Nordisk i 1936 et gigant forspring. Ved at tilsætte et protein fra regnbueørret og sperm, skaber de verdens første langsomt virkende insulin. Indtil da havde det kun handlet om at lave renere og renere præparater, som gav færre og færre reaktioner og byller på injektionsstedet. Men det, at de lige pludselig kunne få et lægemiddel, der virker længere, så du ikke hele tiden skal injicere dig med insulin, det var et kæmpe fremskridt. Den nye insulin går sin sejrsgang verden over, og perioden døbes lige frem Hagedorn-æraen. Harald og Thorvald indser, at de er nødt til at reagere. Man ansætter en ung farmaceut, som får til opgave at udvikle insuliner, som også har en langsom udvikling. Den nybagte farmaceut Knud Hallas Møller bliver ansat. Men inden man ser effekten, rammes Novo af en dobbelt tsunami. Så kommer der jo 2. verdenskrig, som bliver en stor udfordring for Novo, fordi man lever jo af at kunne eksportere, og det bliver rigtig vanskeligt, når der er krig. Som om det ikke var nok, trækker Nordisk i 1940 Novo i retten for at have kopieret dem. I første omgang klarer Novo frisag, men de ender faktisk med at tabe retssagen ved højesteretten. Det har Hagedorn det jo rigtig fint med. Det er en hård bet for Novo, fordi man skal betale et beløb til Nordisk, uanset om man producerer noget eller sælger noget. Jeg var jo ikke så gammel. Jeg husker engang, Hagedorn blev nævnt under vores tebord henne ved siden af. Der gik ligesom en sort engel gennem rummet. Det var jo klart, man fornemmede konkurrencen. De følte med nogen rette der i midt-20'erne, der var de i stand til med deres egne hænder og hjerner at gå ind og lave et stabilt opløst insulin, som lige til at injicere en lækker sprøjte, som du kan give det med. Ting, som var milevidt foran i virkeligheden Nordisk Insulin og Hagedorns strabasser, for så at opdage, at de i virkeligheden bliver opfattet som copycats, kopister. Det burde i hvert fald kunne gøres bedre.